Min første sætning hedder: Ich möchte diese Job, weil es mein Traumjob ist und ich glaube, dass ich gut hinpassen würde. Verballedet det möchte, subjektet det ist, altså diesen Job, det er direkte objekt, weil er verballedet, verballedet er ich, og subjektet det ist, og så subjektsprædikatet det er meine Traumjob, und er verballedet, og ich er subjektet, glaube er verballedet, das er verballedet, ich er subjektet, og gut hinpassen det er direkte objekt, og würde det er verballedet. Mygte, det ender på e, der står ich foran, og så derudover står det i præteritum. Diesen, da job ligesom er hankøn, så sættes n bagpå, derudover ordet også i akkusativ. Mein ordet har ikke nogen endelse, da traumejob er et hankøn. Ist knytter sig til s, derfor bruger man denne bøjning af sein. Glaube ordet knytter sig til is, derfor sættes der e på som endelse. Würde det ender på e, da der står ich foran, derudover står det så i præteritum. Og i den sætning er der ikke nogen forholdsord. Nummer 2 sætning lyder sådanne: Ich bin sehr daran interessiert, Menschen zu helfen. Daran war ein Job wie dieser genau das Richtige für mich. Ich, det er subjekt, bin det er verballet, sehr daran, det er adverballet, interesseret, det er direkte objekt, Menschen, det er indirekte objekt, zu, det er adverballet, helfen, det er indirekte objekt, dara, det er adverballet, vara, det er verballet, ein job, det er subjekt, wie dieser, det er subjektsprædikat, genau, det er adverballet, das Richtige, det er direkte objekt, og für, det er adverballet, og mich, det er indirekte objekt. Ordet bin knytter sig til ich, og derfor så bruger man bøjningen, altså den her bøjning af sein. Helfen, ordet der slutter på en, fordi det knytter sig til Menschen, ja, det er ligesom i flertal. Varet, ordet står i konjunktiv, og det ender så på e, det ordet knytter sig til job, som er i tredje person ental. I forholdsord, der er der daran, det knytter til sig interesseret og henviser til personen er interesseret i at hjælpe mennesker. Su, det knytter sig til ordet helfen og betyder derfor at, sådan i det tilfælde at hjælpe. Dara oversættes som derfor, og fyr det oversættes som for. Nummer 3 sætning lyder således: Die Aufgabe sind interessant, weil sie sehr vielfältig sind, so dass man innerhalb der Arbeit verschiedene Dinge ausprobieren kann. Die Aufgabe er subjektet, sind er verballet, interessant er direkte objekt, weil er adverballet, sie er subjektet, sehr fejlfattig er direkte objekt, sind er verballet, så das er adverballet, man er subjektet, innerhalb er adverballet, der Arbeit er indirekte objekt, verschiedene Dinge er direkte objekt, ausprobieren kan er verballet. Sind knytter sig til aufgaben, som der ligesom er i flertal, derfor bruges man den bøjning af sein, som der er flertalsbøjning, og det er så sind. Og så igen, sind ordet knytter sig til sie, som i sætningen bruges som de, og de er i flertal, som der er så flertalsbøjning af sein, så derfor hedder det sind. Ausprobieren kan, ordet kan står i præsens, og det knytter sig til manden, som er ental og intet køn, derfor er der ingen endelse på. Ausprobieren knytter sig til kan, og så derfor i infinitiv. Og så af forholdsord er der indehalbel, og det oversætter ligesom sådan, oversættelsen er indenfor.